Til at han kan samle på penge. Ja, man tager nemlig og kommer en penge. Sådan en hund har du aldrig set før. Og så kommer man en penge ind i munden på ham. Og så kan han få den penge til at komme op i den der sparebøs deroppe. Tror du på den? Ja, det kan jeg godt forstå. For han er nemlig meget dygtig. Han er trænet til det. Ja. Og så vil jeg godt have, at I klapper bagefter. Og så plejer han godt at lide, at man tæller til tre, og så gør han det. Skal vi tælle til tre? En, to, to og en halv, tre. Se, han gjorde det sgu. Så må der gerne klappes. Nej, hvor var han dygtig. Og det var selvfølgelig mine egne penge, jeg brugte der. Og er der nogen, der vil se det igen? Men der er jo nok ikke nogen, der har penge med. Sjældent, man kan få et stykke legetøj, der vejer et helt kilo. Ja, og det er en meget, meget dygtig cirkushund.
Og den... Nå, men nu må jeg jo nok tage mine egne penge, for man kan ikke forvente, at andre mennesker har penge med i byen. Så kommer man sine egne penge ind i der. Og så kan hunden dænke på den der fine penge op i tynden. Ja, det er helt fantastisk. Man tror, det er løven, ikke? Ja, men det er det ikke. Det er sandhed. Og lige om et øjeblik, så vil vi se den fantastiske... Ja. Hunden, den kan få den mønt deroppe i. Og så skal vi alle sammen tælle til tre. Ikke? Så vi skal alle sammen tælle til tre, og så gør den det. En. Jeg synes ikke, vi tæller. En. To. Tre. Og den gjorde det. Ja. Se, det var store ting. Det er sjældent, man har et stykke legetøj, som vejer et kilo. Lavet smedjern. Sådan lavede man det nemlig for 100 år siden. Det er hårdt at være lige, Kasper. Ja. Men det er, så længe I smiler, så går det. Ja.